Hej igen. Det er tredje video, jeg laver i dag. Og jeg vil lave et this or that tag. Og jeg skynder mig bare, der er 25 spørgsmål, så ja, jeg begynder bare, så jeg kan nå alle sammen igen. Nummer 1. Er du højre eller venstrehåndet? Jeg er højrehåndet. Forhold eller single? Jeg er i single. Grønt eller frugt? Frugt. Mobil eller computer? Mobil, tror jeg. JB versus eller JB versus 1D, altså Justin Bieber mod One Direction. Jeg hader Justin Bieber. iPhone eller Blackberry? Jeg ved ikke, hvad det der Blackberry er, så jeg siger iPhone. Campingvogn eller hotel? Helt klart hotel. Strand eller pool? Pool. Jakke eller blæser? Jakke. Deodorant eller parfume? Deodorant. Italien eller Tyrkiet? Tyrkiet. YouTube eller Facebook? Det ved jeg ikke helt. YouTube, tror jeg. Instagram eller Facebook? Facebook. Lakrids eller vingummi? Lakrids. Brune øjne eller blå øjne? Det kommer an på, hvis man har sådan lyst hår, så vil jeg nok sige blå øjne, og hvis man har brunt hår, brune øjne. Så ja, det ved jeg ikke helt. Det kan jeg ikke svare på. Chokoladeis eller jordbæris? Chokoladeis. Håndbold eller fodbold? Håndbold. Ja, igen, jeg hader fodbold. Veninder eller kæreste? Veninder. Klitter eller Matas? Begge to butikker. Jeg vil nok sige Matas. Rødt hår eller brunt hår? Brunt hår. Hund eller kat? Hund. Paradise Hotel eller De Unge Mødre? Nok Paradise Hotel, fordi jeg aldrig ser De Unge Mødre. L'Oreal eller Maybelline? Det er 2 make-up-mærker, tror jeg. L'Oreal. Twitter eller Facebook? Facebook. USA eller Danmark? Jeg vil helt vildt gerne til USA, men hvis det er land, man har været i, så er det nok Danmark. Fordi jeg har aldrig været i USA. Men ja. Det var det. Det var ret hurtigt, så jeg håber, at I har nydt videoen. I må helt vildt gerne abonnere, like videoen, og skrive en kommentar, hvis I har nogle kommentarer. Og skrive videoforslag. Det vil jeg blive rigtig glad for. Så husk videoforslag. Ja. Håber, I har nydt videoen. Farvel.